Ja, hej og velkommen til den her video. Det er Tobias Seibert Storm fra Pokerlejren, og jeg sidder her sammen med... Anders Jensen, pokerekspert for Pokerlejren, og vi vil sammen gå Hahilas semifinale igennem sammen med Kipster, som bliver spillet ved Danmarksmesterskabet i Heads Up, bedste af 5 borde. Og hvis vi egentlig snakker lidt om Hahilas strategi mod Kipster, kan vi være enige om, at det bør være min-race en masse knapper, da Kipster sikkert folder for meget big blind, og ved at min-race, så kan vi også defende til 3-bets bedre, som Kipster nok kommer til at lave en del af. Ja, jamen det tror jeg også er en oplagt strategi, og det ser også ud til, at det er det, som Haila vælger at benytte sig af her fra start af. Ja. Der har været lidt snak om det her med, at Kipster han agtede meget langsomt i den her match. Men altså... Hvad mener du om det? Er det okay at sidde og tage imod i hver beslutning? Altså jeg er selv meget langsom, når jeg spiller, og jeg synes, at det er okay at tage sig sin tid. Selvfølgelig kan det være generende, hvis det er helt konsekvent. Men sådan, jeg synes egentlig ikke rigtigt, at der rent poker etisk er noget galt i at tænke sig om, hvis det er, at man bare gør det for at prøve at optimere sin EV. Hvis man gør det for at genere sine modstandere, så er det selvfølgelig lidt en anden sag. Ja. Du har selv spillet mod Hahila tidligere i turneringen. Hvad var dit indtryk? Ja, altså det var jeg synes det var en interessant match, og jeg føler ikke, at jeg fik spillet sådan 100% optimalt i matchen, men overall set, så vil jeg mene, at hvis vi havde samme format igen, med sådan 2 eller 3 borde, hvor der ikke var mulighed for reload, som der var her, så vil jeg mene, at jeg har en edge, så jeg ville være frisk på en eventuelt rematch, hvis det var, men jeg tror, at min edge er meget marginal, hvis det endelig er, men den er sjov. Så lad det her være en opfordring til Hahila om at tage en rematch mod Seibert. Hahila klikker åbner 7-6 suited på knappen og defender til et 3-bet. Ja. Og flopper et flush draw og en gutter. Der er det vel meget standard at kalde floppet her. Ja, det er så også, det virker som den eneste sådan... Ja, man kan selvfølgelig også godt race, men man kommer bare så dårligt ind, og jeg tror heller ikke, at det jeg tror ikke, det er et bord, som Kipster super ofte vil skyde mange barrels på. Og hvis han skyder barrels, så tror jeg ofte, det vil... Eller så kunne jeg forestille mig, at han sådan, med en relativ pæn frekvens vil gøre det på nogle af de kort, der completer vores flush. Ja. Hvad gør vi, hvis Kipster skyder igen her? Jamen altså, jeg vil nok hælde til at call igen, og så vil jeg shove, hvis han tjekker tempo på river. Men det kommer også lidt an på en split size, efter min mening. Hvad tænker du? Jamen altså, umiddelbart så vil jeg hellere shove turn, da vi lukker hans equity ude. Og jeg forventer, at han barrel og turn ret tit, da vi nok floater med mange boardways og 10x på det her flop. Ja. Jamen altså, faktisk så tror jeg... Altså det kommer også an på, altså hvis vi tror, han meget ofte skyder 3 barrels, så er det jo meget rart til at få initiativet i hånden. Ja. Og skubbe ind over, sådan så at han ikke... fordi vi kan ikke rigtig kalde river med 7 høj. Men jeg tror bare, at jeg personligt, hvis jeg endelig skød barrels på det her bord, så vil jeg måske lidt oftere være tilbøjelig til at skyde 2 og give op på river. Men der har vi nok også bare forskellige barreling-frekvenser. Ja. Det ser ud som om Kipster check-callet turn, og Hahila rammer på river. Og det er vel meget standard value bet på en 395, så vidt jeg kan se. Ja. Man kan sige, det handler om at bette en eller anden size på river her, som der kan ligne et bluff, og så skal man tænke over, for nogle kombinationer af bluffs kan healer sidde med her, og den mest oplagte er nok en hånd som dame knægt off. Så hvis jeg sidder her healer spot her, så vil jeg nok bare generelt på at overveje, hvad er det for en bet size jeg vil vælge, hvis jeg rent faktisk sad med dame knægt off her og lavede et bluff. Hvordan med kongen dame? Den er der vel næsten lige så meget derinde, da vi må antage, at vi caller floppet med kongen dame, eller vil du måske hellere folde den mod Kipster? Jeg tror også, jeg kalder floppet med kongen dame, så helt klart, altså du tænker på, om jeg vil
Altså, om jeg vil bluff på river eller hvilken size. Ja, den er nok close, jo. Jeg tror, hvis jeg better turn efter at have kaldt med Kong Dame off, så better jeg også river igen. Ja. Også fordi, at det er et kort, der nok er bedre for vores, altså for healers range, end for Kipsters range, fordi at man må gå ud fra, at Kipster, hvis han havde et flush draw, formentlig vil gå efter at skyde både flop, turn og ofte også river. Ja. Jeg skal lige sige, at vi har valgt at lave den her video uden alt for mange pauser, da vi mener, det giver det bedste flow, og derfor kan der være hænder på de andre borde, vi misser, men det mener vi ikke gør så meget igen. Alternativt så kunne vi lave en halvanden time lang video, hvilket vi har valgt ikke at gøre. Her, der synes jeg, at Hahila laver en fejl og 3-bette S7 suited mod Kipster. Med mindre det er fordi Kipster 4-better meget, men det har vi ikke rigtig set. Jeg synes, at man flytter en hånd som S7 suited i et sted, hvor den spiller godt, det vil sige en single race pot, over et sted, hvor den spiller dårligt, og det er en 3-bettet pot. Så jeg synes faktisk, det er et dårligt 3-bet, han laver her. Hvad tænker du om det? Ja, altså jeg tænker sådan, altså det er som udgangspunkt det i, jeg tænker det eneste sådan, altså det modargument, der kunne være imod det var fordi at, det kan være fordi at Healer gerne vil bruge den som et 5-bet shove, hvis det er at han tror at Kipster vil 4-bet rigtig meget med de her stack sizes. Ja, det er jeg enig med dig i. Altså, så er det en udmærket hånd, hvis det er at men så fremt at man gør det for at 3-bet og fold til et 4-bet, så mener jeg heller ikke, at det er en optimal hånd at vælge. Nej, de gange vi bliver kaldt, så er der nok en del af sig i Kipsters range. Må vi gå ud fra i hvert fald. Ja, og de er så en kalder med, vil dominere vores S, så det er det, der er problemet ved at 3-bet sådan en hånd. Ja. Og hvis vi sidder og 3-better med en hånd som S7 suited, så er der bare, altså, så er der ikke så mange hænder, vi kan calle med, fordi at vi fjerner en hånd fra vores call range. Ja. 9-8 off ser lidt interessant ud. Jeg tror, eller hånden gik, skal vi lige spole lidt tilbage? Ja, lad os lige spole lidt smule tilbage. Det ligner, at Hahila leader 30 ud i 40. Ja, han er kaldt pre. Ja. Så leader han igen og bliver raced på turn. Så det er jo ret interessant også. Ja. Hahila vil nok oftest have et par hænder med et straight draw. Tror du så tidligt i matchen, han begynder at lead et sæt på et 8-6-4 rainbow board? Nej, det går jeg ikke ud fra. Det er også et bord, som man kan forvente. Altså, jeg tror, at han leader nok også for en duse. Går lidt ud fra. Så når Kipster raiser her, så har vi et call, og nok også et call på river. Ja, det tror jeg faktisk. Ja, når vi tager en linje, som der er inducerende for de fleste spillere, så er vi nok nødt til at kalde ned. Og jeg forventer ikke, at Kipster han raiser nogen S'er på turn. Jeg kan ikke lige se, så skal det være en hånd. Nej, jeg kan faktisk ikke se det eneste S, han vil raise med på turn, fordi hvis han tror, at Hahila han er på luft, så kan han jo bare call ned med S-høj. Så ja, interessant at se. Hahila tog hjem. Og det vil jeg sige, altså jeg synes... 10-9, ja, det er så... Ja, det er godt shot, Kipster har på floppet og raiser turn. Ja, jeg tror, hvis jeg er Kipster, vil jeg hellere raise floppet end turn egentlig. Ja. Det giver ikke så meget mening. Altså jeg tror ikke, at der er så mange hænder i... value hænder i Kipsters range, som han spiller på den måde aktuelt set. Det kan være, at... Nej, det er egentlig med dig. Men altså, jeg synes også, det er noget af det, som Hahila gjort ret godt. Han er god til lige at... Altså... Han er god... Ja, hvad så? Ja, jeg pauser lige videoen. Hvad siger du, Hahila er god til? Ja, jeg synes, han var ret god til at sådan fange mig i... altså... finde ud af, hvilket level modstanderen er på. Ja. Og justere godt til det. Ja. Blandt andet så gjorde han noget mod mig, hvor at han lavede et bluff race på river, som jeg kaldte, med en ret marginal hånd. Og så umiddelbart efter, så lavede han det samme type race igen. Og ja, så foldede jeg, fordi at jeg troede ikke, at han ville gøre det igen med et bluff, når han lige havde vist, at han gjorde det som bluff. Men det gjorde han så aktuelt set, og jeg foldede sådan en okay hånd i anden omgang. Ja. Og der var bare et par eksempler på det, hvor han der var han lige på den rigtige side i forhold til den her leveling-krig, som der ofte opstår, når de to gode spillere, der spiller mod hinanden. Så ja, jeg vil give dig ret i, at
at Hahila virker til at have godt styr på dynamikken, og hele tiden være et skridt foran. Jeg så ham i hans match mod journalisten, Niels Keinberg Madsen, og der virkede det også som om han var et skridt foran hele tiden. Ja. Grunden til at pause videoen, det var egentlig fordi jeg synes Hahila misser et oplagt c-bet på 6-4-3 med 10-7 suited. Ja. Der er mange kort han kan bærle på turn, og det bliver rigtig svært. Når Kipster så stanger turn ud på næsten alle turnkort, så bliver det ret svært for Hahila at spille videre. Der synes jeg han misser et oplagt c-bet. Ja. Det er egentlig. Og han har trebettet S-kongen og flopper nuts, eller fungerende nuts næsten. Ja. Ja, se nu kan vi folde den med, altså. Ja, det er det. Når vi tjekker der flop bag, så kan Kipster leade på nærmest alle turnkort, uden at vi kan kalde. Ja. Så med mindre det er planer om at tjekke floppet bag, for så at race på nogle turns, så giver det heller ikke så meget mening i min verden at tjekke bag i det spot. Nej. Her er interessant, vi vælger at trebet mod Kipster, og tjekke det her flop. Ja, det er ret interessant. Vi vælger at tjekke call. Ja, altså, så skal man jo tænke over, hvad repræsenterer man, når man tager den her linje, og jeg synes altså, at Hahila går ud og repræsenterer måske noget 7x, altså et eller andet med showdown value, fordi man forventer, at al hans luft vil c-bette på det her bord. Så han har... Ja, undskyld. Ja, med mindre at Hahila er et skridt foran, og ved at Kipster ved, at han c-better al sin luft, og derfor floater med noget luft. Men jeg tror måske, det er at tillægge Kipster for mange hold'em evner. Altså, vi kender ham jo fra kontoret, hvor han er en fremragende PLO-spiller, så der spiller high stakes, men jeg tror måske ikke, at Kipster har de evner i hold'em. Eller jeg tænker så langt i hvert fald. Nej, det er heller ikke 100% overbevist om, men jeg skal ikke kunne sige det med sikkerhed selvfølgelig. Ja. Men altså, når vi tjekker floppet her i hvert fald, så rapper vi sådan en hånd eller 7x eller noget par 9, par 10, par knægt, sådan som jeg ser det, fordi at Kipster er formentlig opmærksom, altså jeg tror han er bevidst omkring, at det er et bord, man c-better med hele sin air range langt størstedelen af tiden. Og det er selvfølgelig meget godt, at hvis vi kan rappe de her hænder, altså par 9, par 10, 7x og så videre, hvis vi tror, at Kipster vil forsøge at exploite det, og skyde 3 barrels med en bred range af hænder, bare for, altså, fordi han måske ikke forventer, at Hahila vil tjekke en god konge i det her spot. Nej. Men det gjorde han så ikke, kunne vi se, fordi han bettede jo kun floppet, og så gav han op på turn og followed river. Så Kipster gik ikke ud og skød 3 barrels, så man kan sige, at Hahilas plan, den mislykkedes lidt i hvert fald. Han fik ikke Kipster til at spasse ud, som man ellers, altså, det er lidt det, man håber på, når man tjekker S-Kong i en trebettet på det spot. Ja. Vi ved så ikke, om han fik et street mere value, end hvad han ellers ville have gjort i det. Vi ikke ved, hvad der var sket, hvis han havde set bedre. Nej, det kan godt være, at Kipster bare lavede en one and done. Men i forhold til, hvad man må forvente, altså i forhold til, hvis Hahila altid har noget showdown value, som må forvente, han meget ofte har, når han tjekker sådan et flop, så giver det ikke så meget mening kun at skyde en barrel, hvis man sidder med luft. Nej. Her tror jeg, Hahila kaldte et c-bet på floppet. Turn gik check, og Hahila stikker ud på river, og Kipster laver et godt call med kongehøj. Ja. Kipster har altså en formodning om, at Hahila sidder og floater floppet ret løst, eller rimelig light ud af position. Ja. Så det er meget interessant. Altså det viser lidt om, hvordan Kipster forventer, at Hahila spiller i hvert fald. Og det er vel også den antagelse, vi vil gøre, hvis vi skulle vurdere kampen før, hvad Hahilas strategi vil være. Han kommer nok til at prøve at udspille Kipster i mange henseender. Ja, det vil jeg også helt klart gå ud fra. Har vi lidt det samme dilemma her med 10-8, at vi c-better ikke. Der er nok en del turns, vi kan skyde videre på. En 6'er, en 7'er, en bunden. Vi har en del turnkort, vi kan skyde videre på. Og vi er egentlig lidt låst. Eller, vi må give potten op ret tit på turn. Ja, jeg forstår heller ikke, jeg forstår heller ikke, hvorfor man ikke c-better her. Altså man repræsenterer. Igen, man må forvente, at det er et bord, Hahila c-better med hele sin air range. Ja. Det gør han så ikke, men altså,
når han ikke ser på sådan et bord, så hvis jeg er Kipster, så tror jeg jo, at Hahila sidder med en eller anden form for showdown value. Måske nogle ace highs-agtige hænder. Ja, måske der. Måske et par 4, par 5, de laver pocket pairs, selvom jeg vil ikke rigtig forvente det, men ace high er det mest sandsynlige. Men nu får han måske også altså, ja, interessant sådan. Han tjekker aldrig en 9'er bag på det her flop, eller vil han? Nej, tror du? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Så han rapper nærmest kun en 7, og måske nogle... Ja, og faktisk er der vel også nogle pocket pairs better, han vil egentlig også på floppet. Ja, og hvad er det lige for nogle 7'ere, som han skulle tjekke bag med på floppet? Så skulle det være S7. Ja, det er nærmest den eneste combo af 7'ere. Ja, her Trap eller Hahila, eller også... Nej. Hahila 4 bitter. Og fik et 5 bit i hovedet her. Og igen, så forstår jeg ikke rigtig, hvorfor, jeg forstår ikke de ranges, de nogle gange vælger at gøre tingene med, fordi hvorfor ikke bare flat med en hånd som knæk 9 suited til et click raise, i stedet for... Den kommer til at spille rigtig, rigtig godt i en pot, som er på 4 big blinds, og med penge, med masse penge bag. Ja, lige præcis. Det er ikke en hånd, der spiller særlig godt som et 5-bit shove, i hvert fald ikke. Altså, så tror jeg hellere, jeg vil have SX. Ja, jeg er helt enig. Hvad mindre du føler dig meget skidt inden, så er det egentlig bare at komme ind preflop med den. Ja, det er rigtigt nok. Ja, det kan man jo sige. Der er så mange ting. Lad os lade med at komme ind på det. Ja. Vi skal også kunne snakke med Kipster i morgen på kontoret. Her der timer Kipster ud til at være away, og når lige at sætte sig tilbage. Skal vi lige se, hvad der skete i den her? Ja, der skal jo noget. Her. Vi åbner meget standard. Og vi snakker selvfølgelig om bord 2 med kongerne. Naturligvis. Og til de lyttere, eller de seere, der måtte være derude, så kan vi jo måske sige, at det her det er en ting, som man får rigtig, rigtig meget ud af at snakke poker med hinanden, og det er en ting, som vi har gjort meget de sidste par år, hvor vi virkelig har udviklet vores spil. Ja, der har været en meget sådan eksponentiel kurve i mit spil, men på den måde, at siden jeg startede med at spille poker, så er jeg i hvert fald personligt begyndt at tjene mere og mere år for år, og i takt med, at der er rigtig mange, der er begyndt at struggle mere og mere, og det tror jeg også bare fordi, at vi har gjort det her så meget, og diskuteret så meget poker og arbejde med vores spil konstant. Ja. Og vi se, hvad der skete her. Ja. Nu snakkede vi igen. Så hvad der skete? Ja. Ja, check raise, og Hahila kalder hans check raise. Det er vel egentlig også meget okay. Vi forventer, at det her det er et board, hvor Kipster har en masse hænder, han check raiser, både selvfølgelig flush draws, men også straight draws, 7-6, 5-6, S2, S5. Der er vel en masse hænder, som Kipster kan forvente sig check raise med her. Ja, præcis. En masse straight draws. Ja. Ja, og så kan han sidde med de her få kombinationer af sæt. Ja. Eller... Ja. Det er vel egentlig okay at kalde igen? Ja, jeg synes, jeg kan bedst lide at kalde her 2 gange, og så evaluere River. Ja. Vi kan vel også sidde med en del straight draws og flush draws her. Ja, det er det. Vi kan sidde... Vi kan også en gang imellem floate, fordi at Kipster han rapper primært, eller... Han har nok flest kombinationer af straight draws og gutters og hænder som knæk 10 og så videre i sin range, når han check raiser det her bord. Frem for aktuelle value hænder. Og ja, så han kan, altså Kipster kan jo også sagtens sidde med en 8 en gang imellem, altså det kunne være S8, Kong 8 og så videre, hvis det er, at han vælger at check raise sådan en eneste simulate for value, kan man kalde det. Ja, men der har han vel, ja, det ved jeg sgu ikke. Det kommer lidt an på, hvor light han tror, Hahila floater ham, men ellers er det vel et check fold her på river. Ja, hvis han sidder med en 8, tænker du? Ja. Ja, jeg kan ikke rigtig se, hvad det er. Altså, så skal det eneste... mange straight draws. Lige pludselig skal vi have mange 7-6, 5-6 kombinationer i hvert fald. Og dem er der ikke så mange af igen. Nej, for det første 7-6 tror jeg ikke, at... Altså, det er et godter med 2 undercards. Det tror jeg ikke, at man kan forvente, at Kipster kalder med på floppet super ofte. Så det er primært 5-6 off. Nu snakker jeg om Hahila. Tror du ikke, Hahila vil kalde med 7-6 for et godt shot på floppet? Det tror jeg ikke, han vil gøre 100% af gangene, faktisk. Men hvis han gør det, så kalder han selvfølgelig også turn, når han...
Ja, det er klart, det er klart. Så han kan selvfølgelig godt have nogle kombinationer af 7-6 off. Jeg tror bare, jeg discounter dem lidt mere end dig. Ja. Det er nærmest kun 5-6 off, og måske en hånd som S5, S2, som Gifter slår på river. Men jeg tror, at hvis healer har S5, S2, så tror jeg, han folder på turn. Så er vi kun tilbage med ren floats. Men, Altså, ja, det er ja. Enig. Men han endte med at call, så vi hvad han havde? S8. S8, ja. Det er nok et halvskidt call, som i forhold til Hahilas range her. Ja, healer kan sidde med altså nærmest alle kombinationer af flushes, og alle kombinationer af sets. Man kan hurtigt lave sådan, altså, ja, man kan jo lave en optælling af det. Det er selvfølgelig ikke noget, vi lige sidder og gør i sådan en her, altså i det her format af video, som vi er ude i, men jeg tror bestemt ikke, at det er et vindende call. En anden ting er, jeg mener, at hvis jeg så rigtigt, at så havde Kipster, han havde Kløris i sin range. Ja. Hvilket det hjælper en lille smule, fordi han så blokker for nogle af de flush draws, som Healer kan sidde med. Ja. Men det hjælper ikke nok til, at det retfærdiggør et call, efter min mening. Nej. Og Kipster, eller Healer skyder 2 barrels her. Ja, han leader med dame 9 på bund 8-2. Han leader, han er i position. Undskyld. Ja, han ser bedre. Ja. Det var mig, der lige havde kigget galt. Ja, det er vel meget standard at skyde turn her. Ja. På et kort, som rammer vores range, måske meget godt. Ja. Eller, vi kan have alle SX hænder. Ja. Og det kan Kipster nok ikke, der er nok en del, han folder på blot. Vi vælger så at skyde halvanden gang pot på river, hvilket nok også er meget fint. Ja, jeg kan meget godt lide, jeg tror. Kipsters range er nok rimelig inelastisk her. Altså, forstået på den måde, eller det betyder, at han caller nok uanset hvad, så om han caller 200 eller 350, det er nok ikke, eller der er ikke en stor forskel på de to bet sizes, tror jeg. Nej, en anden ting, som jeg noterer mig, det er, at vi har lige set Kipster check race ret light for value, og skyde turn ret light. Ja. Efter han havde check racet. Hvis han check racer light for value, altså med en hånd, der er så, og skyder turn med en hånd, der er så relativt svag som S8, så betyder det nok også, at når han så check-caller ned, så vil hans range være mere svag. Ja. Fordi at hvis han check-racer, altså hvis han går ned og check-racer og skyder second barrel med ned til S8, så på det bord vi så før, jamen så vil hans check-calling range bare være svækket. Men så er det måske et argument for, at vi bør bet rigtig lavt på river. Ja, det tror jeg faktisk. Range er så svag, som den er. Ja, det tror jeg giver mere mening. Og måske kan vi endda induce, hvis vi nu skyder en tredjedel pot, så kan det være, at vi ræber en eller anden knæk dame eller noget i den stil, altså et eller andet semi-tyndt value bet, og så kan det være, at vi kan få ham til at lave et river check rate i bluff, med hans formentlig svage range. Kipster går efter, eller Healer går efter double check raise, hvis der ikke går ud fra. Det kan jeg meget godt lide, fordi... Nu siger du et double check raise. Floppet gik check, men du mener et check raise på turn? Altså... Ja, det er fordi, han gik formentlig også efter et check raise på floppet. Så, ja. Eller, ja, double check raise, det er jo selvfølgelig lidt forkert så formuleret. Men jeg forstår, hvad du mener. Ja. Jeg håber, der han går efter... Ja, eller det kan også godt være en venter til river. Det vil måske heller ikke være helt tosset, så han tror, at Kipster kan bluffe 2 barrels, og alligevel ikke folder en 8. Men nej. Men umiddelbart så virker det ret interessant at kommentere de her videoer, hvor vi rent faktisk kender begge spillere, og hvor at hvor det er en match af betydning, så vi vil nok også kommentere finalen. Jeg ved, at PokerNet også har planer om det, men vi synes bare, det var meget sjovt at lave vores egen sideløbende. Og jeg synes egentlig, det er rigtig fedt, at PokerNet vælger at lave det, da man nærmest ikke kan få for meget poker. Det er også, udover det, er det rigtig godt for pokeren, jo flere initiativer der kommer. Ja, helt enig. Og vi i pokerlejren vil også udgive en del videoer på PokerNet. Til PokerNets brugere vil vi egentlig gøre det gratis. På samme måde som vi vil lægge nogen op i vores Facebook-gruppe Pokerlejren. Ja, vi har allerede begyndt at lægge sådan lidt forskellige råd op. Og bare sådan, der vil være lidt videomateriale. Også på den her Facebook-side. Hvis man har lyst til bare lige at se lidt om det, så kan man egentlig bare gå ind og søge på Pokerlejren på Facebook. Så kommer den her gruppe frem, som man bare kan kigge med i. Ja. Og der har vi nogle billeder fra vores pokernetværksdag, hvor der var en masse pokernetter, der deltog. Hvis man vil se nogle af dem, kan man gå ind og kigge nærmere. Men, ja. Tilbage til matchen. Ja.
Hahila bliver trebettet med S9. Ja, altså eftersom at Kipster sidder og tripper hen som knæk 9 suited, så vil jeg nok bare kalde her med S9 over, fordi vi får mange af hans value hænder. Igen forstår jeg ikke helt, hvorfor vi 4-better. Altså jeg synes S9 spiller fint nok med et call her. Men vi er enige om, vi kan ikke rigtig folde her, hvis vi bliver 5-bettet. Så er det for at komme ind mod Kipster. Ja, altså hvis vi 4-better, så er det for at call et shove. Det tror jeg tror altså ikke, at det var med plan om at call et shove her, men det kan være, at jeg tager fejl. Men mindre at Kipster han laver en hånd som, eller han shopper en hånd som knæk 9 suited. Ja, det var selvfølgelig rigtigt nok. Det kan godt være. Det er måske sandsynligt, at healer han picker op på det. Ja. Det har han jo nok gjort. Måske var det for at komme ind. Ja. Det kan godt være, at... Det var det højst sandsynligt. Ja, det var det nok. Det kan nok være. Men spørgsmålet er, om vi ved det mod Kipster, om vi har lyst til at øge volatiliteten, eller om vi egentlig bare vil grinde ham ned, så at sige, ved at kalde hans trebet. Ja, det. Vi har jo også lige set, altså, jeg tror ikke Kipster han laver et super light 5-bit shop igen, når han lige har 5-bit shoppet knæk 9 suited her for ikke så lang tid siden. Så du mener, han er meget indimensionel, hvad det angår? At han... Ja. Det vil jeg gå ud fra, men altså, det kan jo godt være, at man kan aldrig helt præcis vide, hvilket level Kipster og hele aktuelt var på. Og vi ved heller ikke, om nogen af de her spillere har set hinandens tidligere kampe i turneringen. Nej. Så til at der healer han checkcaller 2 gange her med knæk 9 og et skub i hovedet. Interessant nok. Jeg tror faktisk, at jeg vil kraftigt overveje at kalde her, fordi at der er bare så få 4 i healers range. Men tror du ikke, at... nu pauser jeg den lige. Tror du ikke, at Kipster også skubber nogle sets og nogle S-knæk kombinationer? Det tror jeg faktisk ikke, nej. Okay. Jeg tror ikke, at Kipster han er som merged på det. Det kan jeg godt sagtens være at tage fejl. Ja. Han bør måske gøre det, fordi at nu sidder jeg over og har lyst til at kalde her. Men altså på den anden side, det der taler imod det var jo, at vi lavede det her induce check tidligere med S-Kong overfin, eller S-Kong suited i en trebettet pot. Og der skød Kipster til synligheden kun én barrel, så fremt at han havde luft i den hånd. Det kan også være, at han havde et eller andet marginal showdown value. Ja, altså jeg er sgu mere tilbøjelig til et fold. Hvad siger du til at vædde en proteindrik og en banan i morgen? Ja, det er sgu en aftale. Det aftaler vi her med. Ja, jeg tror godt Kipster kan regne ud, at der er meget, eller jeg tror det er ret tydeligt, at der er ret få 4 i healers range, og godt forestille mig, at han er typen, der godt kan lide bare overbet exploite en capped straight range. Ja. Så må vi håbe, at Kipster har lyst til at fortælle os, hvad han havde. Ja. Så Kipster, hvis du ser med, så hvad havde du i hånden? Cirka 21 minutter og 45 sekunder inde på bord 3. Jens skal sikkert med at lave en aftale om, at Kipster han får bananen, når du får proteinshake. og så siger han bare et eller andet random. Her gik floppet, check. Gjorde det vist. Check. Og vi har en standard barrel mod et mist C-bet med S5 her. Ja. Caller, må det så være. Au. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan lide det her. Og check river til Kippen. Man ikke have Kippen har en del topar kombinationer her i Kippen, altså rigtig mange, Kipster vil meget ofte bette en 7'er på floppet, fordi at 7'eren indeholder mange. Nå, hold op. Ja, han havde en åbent på floppet. Ja, der var vi så lidt off. Ja, der bliver tjekket mange sjov hænder bag i den her match, som vi ikke forventer, der vil blive tjekket bag. Bør det måske være, hvis man endelig vælger at tjekke, bør det så være et check fold? Så mange hænder kan Kipster altså heller ikke have. Jeg tror bare, at Kipster kan lave mange hænder om til bluff her. Ja. Altså en masse, måske knægt 5 dame, 5, måske 10-6 og alt sådan noget der. Hvis du tror det, så er det måske et meget godt check call. Jeg kan faktisk meget godt lide check callet. Jeg tror, det som jeg skulle til at sige, det er på det her flop S5-6, så rigtig mange 7'er vil have, altså en 7'er har automatisk et bagdørs straight roll. Og på sådan et bord, så tror jeg bare, at Kipster som udgangspunkt vil se bet med alle sine equity hænder. Og 7x vil nærmest altid en eller anden form for equity,
ofte vil den ikke have noget showdown value. Så jeg troede faktisk ikke, der ville være så mange syver i Kipsters range. Men nogle gange kan det også være meget smart at tjekke en hånd bag, som modstanderen ikke forventer, men vil tjekke bag. Det er mærkeligt her, at de spiller bedste 5, men de vil åbenbart først spille 3 borde, og så spille de 2 næste derefter, ser det ud til. Okay. Siden de Igen, altså jeg forstår ikke, hvorfor vælger man en hånd som kongen i off og trebet med de her stack sizes, da den spiller ganske fornuftigt til et... Hvad skete der? Var det på bord 2? Ja, altså den spiller helt fint til et flat, og hvis man gør det for at folde af, så forstår jeg ikke rigtigt, hvorfor man ikke bare vælger en dårligere hånd, men det kan være, at det kan være, at Healer måske vil løfte lidt og sløret for den strategi, hvis han ser den her video, og måske har lyst til at skrive i tråden bagefter. Ja, for meget selv. Det kan selvfølgelig være, at han tror, at Kipster kalder alt for meget, og han dominerer hans flatting range, men er bagud til hans spearbetting range. Men så skal man godt nok også have nogle meget specifikke reads, og jeg synes ikke, der er noget, der begrænser det. Der bliver Healer kalder et trebet til ud til. Så tjekker han floppet bag, da der bliver tjekket til ham. Det er jo lidt interessant, altså det er jo også sådan et bord, hvor man... Det vil ikke... ud. Når Kipster trebettet, var det det, der skete? Ja, man går ud fra, at Kipster han ser på det hele sin range. Ja. Altså hele sin air range på sådan her bord, fordi at der er ikke... Altså der er nok flere konger i Kipsters trebetting range, end der er i Hahidas call range, som udgangspunkt i hvert fald. Ja, jeg er enig med dig. Lad os se, hvad der sker på River. Kipster, han stanger... Wow. Så kommer... Ja, Hila ved at skubbe kattekisten ind. Der er ikke særlig mange, er vi enige om, der er ikke særlig mange hænder. Hila, han tjekker bag 2 gange, og han så skubber River ind andet end 7x. Nej, Hila havde kaldt turn, ikke? Når der Kipster leadede turn til ud. Ja, okay. Men så er det også bare det, altså, hvor mange 7x'er er det, der er ikke i Hilas call range til trap? Jeg så faktisk ikke lige helt, hvordan turn gik, men ja, det er der nok ikke skide mange af. Men en interessant hånd, jeg tror godt, jeg kan lide Hilas River Shop af det. Det synes jeg er et frækt River Shop, også fordi at jeg forventer faktisk ikke, der er særlig mange konger i Kipsters range, og jeg tror ikke, der er særlig mange 7'er i Kipsters range, som hånden har spillet. Ja. Så, og måske value better er en tyndt, sådan semi-tyndt, med S-knægt, eller måske endda ned til parti en gang imellem. Ja. Og Kipster min-race caller et shop her. Det er nok også rimelig volatil. Ja, det estimerer jeg ikke er profitabelt, baseret ud for heads up, sådan go med 20 big blinds erfaring. Men det er... På det her område er du nok mere på hjemmebane. Jeg spiller jo sjældent under 100 big blinds, så effektivt. Ja, det men ja, det er selvfølgelig vil altid være close. Ja. Men altså, som du også siger, det kunne være Kipsters strategi bare var at komme all in preflop. Ja. Hvor vigtigt er stats i sådan nogle matcher her? Hvor meget vil du bruge stats, eller hvor meget brugte du stats mod Hila? Jeg bruger det en del, altså. Jeg bruger det meget til at se på preflop stats. Især hvor meget modstanderen åbner fra sin small blind og defender fra sin big blind. Ja. Så jeg mener, det har en ret afgørende betydning at kende de specifikke stats, i stedet for bare at undlade at spille med hot af en eller anden. Ja, der kan være, folk har nogle forskellige grunde til det nogle gange, men jeg mener ikke, det er optimalt. Hvad tænker du om stats? Jeg er helt enig, men det virker som om, nu er det svært at se, vi kan ikke rigtig se nogle stats, men sådan mit generelle indtryk er, at Kipster folder lidt for mange big blinds, hvorfor vi nok bør raise 100% af buttons. Ja. Og ja, han har trebettet noget, men vi kan faktisk ikke rigtig se nogen stats, så det kan være, at vi tager fejl. Nu har vi så snakket en del, men umiddelbart så vil jeg åbne 100% af knapperne mod Kipster. Ja. Og så trebetter han selvfølgelig lige hånden efter. Men en grund til, at Kipster måske sidder og trebetter med hænder, også med knækken i suited og så videre, eller bare frem for at kalde dem, det er måske fordi, at i PLO, så bliver der kaldt langt flere trebets, end der bliver i Hold'em, fordi at equityen i hænderne er meget mere tæt. Ja. Og en hånd som knækken i suited er nok også bedre at gøre det med end en hånd. Altså, knækken i suited kan typisk fyre flere barrels af, i det den turner, eller flopper, eller turner flere flush draws selvfølgelig i din offsuit.
Ja, det er jo sådan, set med PLO-øjne, så giver det lidt mere mening, end når man ser det med Hold'em-øjne i hvert fald. Og vi har cirka Hahila foran 2-0. Og vi kan selvfølgelig ikke afsløre, hvor lang tid der er igen, hvis ikke man kender resultatet, så har vi ikke sendt afsløret det, men vi må sige, at Kipster nok er pæn underdog. Han skal vinde de 3 sidste bord for at vinde matchen. Ja, det er en lang omgang. Ja, det er oppe bakke. Men du... Jeg synes... Ja, bare tal. Ja, jeg synes egentlig ikke, det er så slemt i forhold til, hvor meget Kipster sidder og tænker. I hvert fald ikke her senere i matchen. Nej. Altså, Men, nu har jeg spillet mod dig. Vi har spillet nogle heads-up-kampe, og jeg tror, du timede ud hver gang cirka, og det var med timebank, og du havde brugt timebanken i hver match. Så jeg tror, de skal være glade for, at de ikke spillede mod dig i hvert fald. Eller dem, der klagede over det. Ja, det er jeg enig i. Jeg kan godt lide at tænke over tingene, men jeg er også gammel skakspiller i skak, så og så jeg havde en gammel skaktræner, der altid blev ekstremt sur på os, hvis vi ikke brugte den tid, vi havde til rådighed. Ja. Fordi at man mister ekstremt meget edge, hvis man ikke bruger den tid, man har i skak. Så, så i skak, så bliver folk faktisk, eller trænere bliver sure på en, hvis man ikke udnytter tiden, hvor i poker, så bliver folk sure på en, hvis man ikke bare tager sine beslutninger hurtigt. Ja, og der er jeg jo nok helt modsat dig. Altså, jeg tager gerne mine beslutninger på cirka 1 eller 2 sekunder. Ja. Og ændrer den egentlig ikke rigtigt derefter. Jeg begyndte at tvinge mig selv lidt, når jeg har været ude at spille nogle af de store EBT'er og lidt forskelligt. Tvinge mig selv til at tænke mig lidt om, selvom jeg egentlig har besluttet det på 5 sekunder. Ja. Men det kan også være en fordel i poker, kan man sige, fordi i skak kan man kun spille et bord. Ja, eller det er i hvert fald ikke profitabelt at spille flere bord i skak, rigtigt. Ja. Og det kan man så, i og med at jeg kun er et par sekunder om hver beslutning, så gør det, at jeg typisk kan spille 14 bord ad gangen. Ja, der er lidt mere begrænset. Det er svært for mig at nå op på 14 med den, med den tilgang, jeg har lige nu, rent time-mæssigt. Ja. Interessant at se, hvad Hahila gør med sig. Det er vel et flat call. Ja. Kipster, han trebetter sig bredt, så spiller vi nok rigtig godt. Og nu har vi givet Kipster en del røg i den her video, men vi må også komplettere ham. Det har været givende for os at få ham ind på kontor og se, hvordan hans tilgang til spillet er, og hvordan den ikke er. Men han har da kunne give os nogle input på nogle andre områder, end dem vi normalt fokuserer på. Ja, helt klart. Det har været super godt, uden tvivl. Interessant race Hahila laver her. Altså for at race til at flop, så skal det jo være fordi man ikke forventer at Kipster vil skyde særlig mange barrels på det her bord. Fordi ellers er det en ret god hånd at have som bluff catcher, fordi man kan kalde ned på nærmest tæt på alle board run-outs, med mindre falder selvfølgelig en konge er måske ikke så fed at kalde ned 3 streets på. Samtidig skal det også være et form for en deuce race, fordi at måske forventer han ikke at Kipster vil give ham credit for at raise en value hånd her. Hvem har spillet bedst i dine øjne indtil videre? Ja, jeg synes det er Hahila der har spillet bedst. Men altså jeg synes ikke at Kipster halter sådan super langt bagefter som sådan. Nej, han har lavet et par gode calls. Hvad vi har set i hvert fald. Nu kan vi have snakket hen over nogle hænder, som vi ikke rigtig kan vurdere, men han virker egentlig til at have taget nogle ret gode beslutninger. Ja, jeg synes ikke der er nogen der falder helt igennem overhovedet i den her match. Hahila laver et godt bluff der på river med 7, eller hvor han reppede 7x. Altså det var på bord 2 der, hvor han skubbede river på bordet, der hed konge 6-7, knægt 7. Ja, og kan vel også have en masse flushes. Ja, så... Ja, men ellers er det sgu ret tæt. Der er i hvert fald ikke nogen, der
der har lavet... Jeg vil sige, den hånd, hvor... Jeg synes, den værst spillede hånd indtil videre, det er helt klart den, hvor Kipster hed S8 off, og check kaldte River. Jeg synes, flop check Racer 10 er fint, og turn barrel for value er også fint, efter min mening. Men River check call, det er ret spurious. Ja, jeg er helt enig. Og så synes jeg, at Healer måske har haltet med nogle af hans trebets. Altså han har valgt det virker som om han vælger de forkerte hænder. Og trebettene. Jeg så, han spillede mod Magic G i en tidligere kamp, hvor han også trebettede hænder som dame 9 suited. Hænder, som egentlig spiller ret godt i single race pots. Ja. Det er måske her Healers umiddelbare svaghed. Mindre at der er noget, vi ikke helt har forstået. Eller han er et skridt eller to foran os. Ja, det kan være. Det kunne være meget interessant, hvis han bed med det i hvert fald. Ja. Hvad er hans syn på det her? Nå ja. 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 Goddag, jeg hedder Healer, jeg har S'er mod konger. Og vinder matchen, ser det ud til. Nå, ja, det er vel standard. Sådan. Ja. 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 Tak for spillet, Kipster, og godt spillet her, Healer. Nej. De har lige lidt arbejde at gøre færdigt. Og det er jo bare ren og skær uheld med Kipster sidder her med konger mod S'er. Ja, det må man sige. Og han tager et stort hit op på det andet bord også. Ja, så gik han på bravende til. Ja, som vores gode ven, verdensmesteren i backgammon, Peter Halberg, vil sige. Hvad skete der der? Kipster 3 eller 7-6. Og det er interessant. Og her Defender... der Defender han med kongen 9. Ja, det er vel egentlig også fint nok. Og han Kipster check caller turn. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor at Kipster ikke CB'er floppet, men check caller. Og hvorfor han check caller 2 gange. Jeg synes, okay, den synes jeg altså også er rigtig svagt spillet af Kipster, må jeg lige indrømme. Har han planer om at shoppe nogle rivers, altså fordi ellers så virker det ret skidt at check calle turn med et open and straight draw. Altså ja, med 7 høj og et open, altså så er det meget bedre at bruge sin fold equity og bruge sin equity i hånden til at lægge pres på, i stedet for at check call ned og lade modstanderen lægge pres på med den her hånd. Så skal vi kåre den her hånd som den værst spillede hånd, vi har set indtil videre i matchen? Ja, det er det uden tvivl. Ja. Altså selvfølgelig, der er ikke nogen tvivl om, altså River synes jeg faktisk ikke er forfærdelig, fordi at Kipsters range er meget svag på River, så han kan godt forvente, at Healer ofte vil bluffe 3 barrels her, især med nogle flush draws, og bare sådan generelt med dameknæk, der er måske en hånd som knæk 9 og så videre, så man kan skyde 3 barrels med, men det er altså bedre, det er jeg meget sikker på, og bare selv tage en tid. Ja, egentlig. Lad os se slutningen af matchen. Ja. Se om Kipster formår at komme tilbage. Men selvfølgelig, det kan være, at Kipster havde en meget avanceret tankegang, som du siger, om at check call flop, check call turn, og så shove River, hvis han ikke completer. Ja. Men altså, man skal også huske på, altså Kipster er en kæmpe PLO-chef, og Hold'em har han ikke spillet i meget lang tid, så man skal, altså, eller ikke fordi, at man skal devaluere Kipsters spil, fordi at han er... Overhovedet ikke, vi er enige om, at han reagerer på et rigtig højt niveau i 4-korts-varianten, men hvilket også være meget naturligt, at han så har nogle leads her. Og så er matchen slut. Anders Jensen offshoot mod S6, og good game. Ja, det må være en interessant match, altså meget sjovt lige at snakke igennem. Har du nogle afsluttende kommentarer? Nej, egentlig ikke, at det kunne være fedt, hvis folk gad at komme med nogle kommentarer til det, vi nu har snakket om, da det motiverer lidt mere til at lave flere videoer, hvis man får noget respons og noget diskussion. Det er selvfølgelig, vi vil gerne have diskussion. Det er altid sjovt at have en pokerdiskussion. Ja, lige præcis. Og ellers så vil vi jo som sagt både lave lidt videoer her på Pokernet, men også på vores Facebook-side, som der bare hedder Pokerlejren. Så det er jo bare at følge med på online-siderne, hvis man godt kunne tænke sig at se lidt flere af den her type videoer. Så det er Anders Jensen, pokerekspert fra Pokerlejren, og Tobias Storm, pokercoach og pokerspiller fra Pokerlejren. Vi siger tak for i dag. Ja, tak. Godt, hej.